Og her vil jeg prøve at gennemgå, hvordan man kan bestemme erstatningsmodstanden i en parallelkreds. Så lad os starte med at tegne en parallelkreds. Så vi har altså vores spændingskilde herover, og så har vi vores to resistorer her. Lad os prøve at sætte nogle betegnelser på. Så den ene resistor kalder vi for R1, og den anden resistor har altså en resistans på R2. Vi har indikeret strømmens retning med pilen heroppe. Så ved vi, at den samlede strømstyrke igennem kredsen betegner vi som I, og den strømstyrke, vi måler igennem resistans 1, betegner vi I1, og den strømstyrke, vi måler igennem resistans 2, betegner vi med I2. Så kan vi bestemme spændingsfaldet over hele kredsen. Så hvis vi sætter et voltmeter ind her, så vil vi kunne forbinde det her og herned til, og så vil vi kunne måle en spænding. Den spænding kalder vi for store U. Hvis jeg havde placeret voltmeter et andet sted, for eksempel havde placeret med det ene ben her og det andet ben her, så vil jeg også have målt en spændingsforskel på U. Det får vi brug for senere. Det opgaven går ud på, det er, at vi skal finde ud af, hvorfor en modstand kan vi erstatte de her to modstande med. Sådan, så hvis vi har en spændingsforskel på U, så skal vi stadigvæk have en strømstyrke på I. Hvorfor en modstand kunne så have erstattet de her to modstande til sammen? Det er det, der er vores spørgsmål. Den modstand, den kalder vi for erstatningsmodstanden. Her har vi opskrevet Ohms første lov, som siger, at spændingsforskellen er lig med resistansen gange med strømstyrken. Det næste, vi har brug for, det er Kirchhoffs første lov. Den siger, at den samlede strømstyrke i en parallelkreds er lig med den strømstyrke, der løber igennem den ene resistor, plus den strømstyrke, der løber igennem den anden resistor. Nu får vi brug for, at det er en parallelkreds. For i en parallelkreds, der vil det være sådan, at hvis vi forbandt ledningen hertil og herned til, så vil vi stadigvæk registrere en spændingsforskel på U. Så derfor kan vi sige, at spændingsfaldet over den ene resistor, den er resistansen gange strømstyrken igennem den pågældende resistor. Og tilsvarende for modstanden hernede, at der gælder også, at spændingsforskellen er lig med resistansen gange strømstyrke 2. Det betyder så, at vi kan få strømstyrke 1 og strømstyrke 2 til at stå alene i hver deres ligning. Så vi har altså, at strømstyrke 1 er den samlede spændingsfald delt med resistans 1, og strømstyrke 2 er lig med den samlede spændingsfald delt med resistor 2. Det kan vi nu kombinere med Kirchhoffs lov heroppe. Så i stedet for at skrive strømstyrke 1 og strømstyrke 2 på den her måde, kan vi erstatte det med regneudtrykkene herfra og herfra. Så nu har vi udtrykt den samlede strømstyrke ved hjælp af spændingsforskelle og resistans. Nu går vi tilbage til vores oprindelige ligning, for her opstod jo netop den samlede strømstyrke. Så i stedet for den samlede strømstyrke I, kan vi erstatte af det udtryk, der står her. Så nu gælder der, at den samlede spændingsfald over hele kredsen er lig med vores erstatningsresistans, det er den vi mangler et udtryk for, gange med strømstyrken, og strømstyrken har vi tidligere vist, at den kunne skrives på den her måde. Det næste der foregår, det er ren matematik. Nu sætter vi spændingsfaldet uden for en fælles parentes, og så vil der her skulle stå et 1-tal og et 1-tal. Og vi kan da se, at hvis vi ganger spændingsfaldet ind i brøken igen, så vil det U komme til at stå her, og det U vil komme til at stå, ligesom det står her. Nu kan vi tydeligere se, at hvis vi lige om lidt dividerer igennem med spændingsfaldet på begge sider, ja, så får vi et noget mere simpelt udtryk. Så nu deles med spændingsfaldet på begge sider, og herover deles også med spændingsfaldet. Det vil sige, at vi har spændingsfald delt med spændingsfaldet, så den her brøk herover, den må give 1. Nu er vi tæt på at have bestemt erstatningsmodstanden. Nu mangler vi blot at dele med det her på begge sider af lighedstegnet. Hvis vi deler med den her på begge sider af lighedstegnet, så får vi et 1-tal i vores tæller, den står her, og det her kommer ned i vores nævner. Nu er det altså lykkedes os at bestemme erstatningsmodstanden. Man ved fra matematik, at 1 divideret med et eller andet kan skrives som hele det, der stod i vores nævner i minus første. Så nogle gange vil man se erstatningsmodstanden beskrevet ved den her formel, og andre gange vil der bestå erstatningsmodstanden er lige med den her. Men læg mærke til, at der altså står i minus første herover. Nu var det her eksempel gennemgået med kun 2 resistorer sat i parallel forbindelse. Men i princippet kunne vi have valgt et større antal. I princippet kunne der have været lige så mange, vi havde lyst til.
Hvad vil det have ændret i vores regnestykke? Ja, det vil have betydet, at heroppe vil der ikke have stået strømstyrke 1 er lige med strømstyrke, eller strømstyrke er lige med strømstyrke 1 plus 2, men der vil have stået en række plusser hen til strømstyrke nummer n. Og ellers vil de argumenter, der er benyttet her, være præcis det samme. Og det vil alt i alt lede os frem til følgende sammenhæng, at erstatningsmodstanden for en parallelkreds, hvis der er mere end 2 resistorer, kan skrives på den her måde, eller på den her måde. Håber I kunne bruge det.